Så rykker vi. Ja, det gør vi nemlig. Vi ses, Frank. Hvad skal du? Herind. Skal vi ikke synge sammen? Så Frank, jeg skal vi ind til Anne. Anne? Ja. Altså, min elsker altså, elsker Anne? Ja, hun bor herinde. Men alt det her med, at vi skal cykle sammen, er det bare fordi, jeg skal være de alibi, så? Hvorfor tror du, at alle de mænd, der kører hver weekend på de her dyre cykler, de ikke taber sig? Har du nogen idé om det? Kunne der være de, at de cykler 50 meter, så har de en elskerinde? Men jeg har lige købt en cykel til 74.000. Hej, skatter! Hej. Det går ved at bare køre hjem. Nej, du venter her. Hvordan skal du komme hjem? Tænk dig nu om, ikke? Nu kører vi guidecode. Guidecode? Guidecode. Kom ind. Hvad er guidecode? Ja, guidecode er guidecode. Det ved du godt.